forfærdelig drøm her til morgen. Jeg drømte, at heksen Krusedulla fik lavet sin trylledrik færdig. Det var ikke godt. Du skal fortælle mig, hvad det betyder. Så må du lægge dig ned på din knæ, så jeg kan kigge ind i min krystalkugle imens. Det er måske ikke så nemt, som det måske ser ud til. Den er meget strengt bevogtet. Og så er det også kun småtrolde, der kan komme ind på fat i den. Småtrolde? Jamen, dem har vi jo ikke nogen af her. Se dig omkring, troldekongen. Du er omgivet af smårollinger. Kom med ind, hæng! Med? Hvorfor? Ej, roligt. I min bog. Det har vi altså ikke. Her er en af andre. Der kan ikke komme andre. Så det kan kun være jeg, der er roligt, min bog. Men se mig blot. Der er ingen, der kender min hemmelighed. Dem, der kender den, de skal dø. Den er hun. Hun ved ingenting. Det er bare, hvad hun siger. Hun plejer altså at være så rapkæftet. Hvorfor er I rodet i min bog? Det har vi heller ikke. Godt, I skal få jer spørge. Vi bliver sat til at ned af Krusedulla, for hen blev ved trolddommens træ. Krusedulla! Ja, Krusedulla. Men hvorfor blev du så forskrækket over det? Af alle skrækkeligste forfærdeligheder er Krusedulla dog den værste. I skal få jeres svar. Vi blev sendt ned af Krusedulla for at hente ved trolddommens træ. Krusedulla? Ja, Krusedulla. Men hvorfor blev vi så forskrækket over det? Hvad er det så sådan? Nej, det er Emilie, der skal sige det. Ja. Nå, alle skrækkelige forfærdeligheder er Krusedulla dog den værste, så I kommer ikke forbi. Jeg er ked af at skuffe jer, men vi har så ikke tid til alt det her pjat. Drama i Troldeskoven er et stykke, som vi spillede for 18 år siden. Vores tidligere formand på det tidspunkt, John Hartung, skrev det sammen med sin bror Jørgen. Og vi synes, at vi havde et godt stykke, som kunne være skæg at sætte op og lave på en ny måde. Så vi valgte at sætte det op, da vi manglede et stykke, der især indeholdt en masse børn. Og det er næsten et kendetegn for John Hartungs stykker, det er, at der er masser af børn. Jamen, jeg spiller en trold, der hedder Trille. Jeg er troldkongens ældste datter. Og er det svært at være Trine? Trille. Altså, det er jo selvfølgelig svært at spille en trold, jo. Men nej, ellers ikke. Det synes jeg er fint at spille. Horsens Amatørteater består af både børn, unge og voksne. Vi er cirka 120 medlemmer, lidt flere nu her, hvor vi har fået lidt nye ind i stykket drama i Troldeskoven, som vi spiller. Foreningen er 37, snart 38 år gammel, så vi er som sådan en gammel forening, men har i de senere år givet et meget ungt islet. De fleste er unge mennesker, der er i foreningen, men der er også nogen for den sags skyld over de 60. Jeg er medlem af HORT, fordi jeg simpelthen jeg kan godt lide at spille teater. Jamen, jeg er med i alle de unge forestillinger, de laver hver år. Og så er jeg nogle gange med til de små arrangementer. I år der har vi rigtig mange ting på programmet. Vi har et voksenstykke, som er i gang på nuværende med Kolfa, som bliver spillet om halvanden måned, og vi har et andet voksenstykke, som ikke helt har fået navn endnu, men som vil blive sat i gang efter maj. Derforuden så har vi vores julestykke, der går i gang i efteråret. Vi er med til middelalder, hvor vi har et stort stykke, vi kommer med i samarbejde med
nogle andre, hvor vi der bliver både bliver fægtning og alt muligt, der bliver et bondeoprør simpelthen. De er privat ejet, men kommunen lejer dem, og det gør, at vi har nogle rigtig gode faciliteter. Desværre ved vi ikke, om vi kan få lov til at blive her på nuværende, men det håber vi stærkt på.